Jeg ved ikke, hvordan jeg skal starte den her video. Ej, jeg fatter det slet ikke. Oh my god. Så i dag er den 21. juni 2021. Og jeg bliver student i dag. Oh my god, bare sige det. Klokken den er lidt i 9. Og jeg skal til min eksamen kl. 14. Det vil sige om 5 timer. Jeg vågnede faktisk lidt over 6, og så kunne jeg ikke lige sove i sådan en time, og så faldt jeg i søvn igen til nu. Ej, jeg er virkelig spændt. Det bliver simpelthen noget. Det bliver den sygeste dag, det her. 3 år på gym, og man er bare færdig nu. Og man kan slet ikke forklare det. Det er så mærkeligt. Jeg skal aldrig mere gå i skole. Jeg har i 13 år været vant til at skulle gå i skole kl. 8. Hvad er der i, hvor langt er man, 8 timer? Og bare have alt sådan lektier og afleveringer og alt muligt for. Og det har jeg, det skal jeg bare ikke have længere. Det, sådan, det har været noget, der sådan altid har været sådan en lidt en stopper for, at jeg skulle lave YouTube og sådan noget. Men jeg skulle altid have blevet ved. Selvom det har været nogle hårde måneder. Og selvom folk har sagt, det kan det sgu da ikke. Det kan man godt. Så ja, jeg vil egentlig bare tage med hele den her dag. Det er som sagt i dag, jeg får min hue på. Og så er det også i dag, jeg holder mit studentergilde. Og jeg glæder mig så meget. Mine venner kommer også. Og min mor. Og ej, det bliver så fedt. Så ja, jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang med dagen. Jeg skal ud og i bad nu. Ej, det er faktisk virkelig mørkt lige nu. Altså sådan, det har ikke været så mørkt i min lejlighed i lang tid. Jeg har været nødt til at lige at tænde lidt lys. Men det er bare fordi, at der er en kæmpe sort sky-by over ja, København lige nu. Så det er sgu lidt irriterende. Der har jo været total hedebølge og mega solskin og blå himmel de her dage. Så det er lidt mærkeligt, at der lige pludselig er gråt. I hvert fald. Klokken den er blevet 9:30. Og jeg har ikke noget at læse op på alt. Det er faktisk virkelig dumt. Så jeg skal lige sådan der have læst godt og grundigt op i sådan 1-2 timer. Så det vil jeg faktisk lige sætte mig at gøre. Ja, fordi det er ret vigtigt. Så jeg mener. Okay, så det her, det var inden min engelsk eksamen. Og så havde jeg engelsk eksamen der, hvor jeg by the way fik 4. Og så skal jeg så til afsætningseksamen der, som er i dag. Og det, som jeg har læst op på indtil videre, det er markedsanalyse, intern situation, verdensforhold, branche- og konkurrenceforhold, købsadfærd på de her to markeder, strategi, internationalisering, og så har jeg lavet min planche og læst min opgave i naturmalt, som er den, jeg skal perspektivere til. Men jeg mangler bare lige at læse op på SMP-processen, marketing mix, både national og international, og kapitel 25. And then I'm ready! Klokken, den er by the way lige ved at være 10:30, og jeg burde nok få noget morgenmad. Jeg har bare ikke rigtig noget, og jeg har bare slet ikke nogen appetit. Fordi jeg er mega sådan nervøs og sådan spændt i min mave, så jeg føler ikke, at jeg kan spise noget. Men det er jeg jo nødt til. Så jeg tror faktisk lige, jeg hopper ned i bageren, efter jeg lige har fået læst lidt op her. Og køber en god ciabatta-bolle. Og jeg ved ikke, om I kan fornemme det, men det er lige blevet lidt lysere. Jeg behøver faktisk ikke have lyset tændt længere. Den der sorte sky, den er væk nu. Og nu begynder det faktisk at klare lidt op. Jeg kan i hvert fald se lidt blå himmel derude. Så det er bare fedt. Tænk, at der er mange, der bare har en helt normal dag lige nu, og jeg går bare her snart. Student. Det er jo helt sindssygt at tænke på. Jeg glæder mig til, at jeg skal gøre mig klar. Jeg har fået læst færdigt. Til sidst det blev sgu lidt. Fordi nu er jeg ved at være sådan lidt. Nu skal det bare overstås. I hvert fald, jeg hopper lige ned i bageren og køber noget morgenmad. Okay, bare en bolle. Og så kommer jeg lige op igen, og så vil jeg spise den, fordi jeg skal sgu have noget mad. Så jeg har lige været i Holms Bager og købt en ciabatta-bolle, som jeg bare vil lægge ned i min panini-rester her. Den fik jeg faktisk i julegave. Jeg er mega glad for den. Skal den bare lige varmes lidt? Sådan, mums. Jeg har jo vist min hue før i en vlog, hvis I ikke har set den. Men det her, det er min flotte hue. Og ja, jeg har blå hue på, fordi at jeg går på handelsskole. Ja, 3 år har jeg gået på handelsskole nu. Og den ser egentlig bare sådan her ud. Jeg har selv valgt sådan at designe min hue. Det kunne man nemlig derinde. Så her bagved, så står der så Louise Schaumburg Madsen og Niels Brock Eno, som er der, jeg går. Så har jeg 4 stjerner, fordi jeg har 4 A-fag. Og så står der 3. V her, som er min klasse. Og så står der 2021 her, fordi det var der, jeg ligesom dimitterede. Og det her mærke, jeg har her, det er sådan handelsmærket. Og så har jeg valgt på sådan nogle Sicilien-sten. Jeg har prøvet at pimpe den virkelig meget op. Også fordi jeg går altid med guldsmykker, så jeg tænkte sådan, at den skulle også være lidt guld i det, så ville vi matche. Jeg er så glad for den, seriøst. Jeg glæder mig så meget til at få den på. Det er lige om lidt. Jeg ved faktisk ikke, om nogen af jer så min live i går, men i går den 20. der lavede jeg live på Instagram. Totalt spontant, imens jeg sad og lavede den her planche.
Ja, okay, se hvad der skete. Det tape, jeg har sat på, det er sådan... Ja, det var for kort, så det sådan har foldet den sammen. Men det tog simpelthen så lang tid, det her. Jeg havde ikke en printer, så jeg var nødt til at lave den i hånden. Andre havde jo bare printet det ud. Så sad jeg og skulle skrive alt det her på. Det tog lige ret lang tid. Det her, det er den, jeg skal have med til min eksamen, fordi jeg skal perspektivere til min opgave, som jeg skrev om naturmælk på det irske marked for mejeriprodukter. Så ja, den skal jeg have med som min perspektivering. Ej, jeg glæder mig så meget. Nu er klokken blevet 11, og det er endelig blevet tid til, at jeg skal gøre mig klar. Ej, det her, det er altså noget, jeg har glædet mig til i flere år. Vi skal lige gå ind i mit walk-in her, fordi at min kjole, den hænger her. Ja, det her, det er i hvert fald stoffet på kjolen. Det er sådan noget satin. Og ja, jeg viser den jo lige lidt bedre, når jeg har den på. Hey, can you see my makeup? Hallo. Nå, det tog mig sådan en lille halv time at lave den her lækre makeup. Der skal nok komme en makeup tutorial på det. Det er sådan lidt mit go-to look, når jeg lige skal noget, der ikke er sådan hverdagsagtigt, men lige lidt ekstra. Nu skal jeg egentlig bare lave lidt krøller i mit hår, og jeg laver bare mine signaturkrøller. Og det krøllejern, jeg har, det er vitterligt ikke noget specielt. Det er bare sådan et gammelt H.H. Simonsen krøllejern, der altså ved at gå i stykker heroppe. Den her, den er faktisk lige ved at falde af, og det må den ikke. Så sætter jeg bare det på 180 grader. Det er bare vildt, jeg snart får huden på, og jeg kan slet ikke vente. Lige ren mit hår her. Det her, ikke? Det er bare en dag, man har set frem til i 3 år. Jeg har faktisk rigtig mange spørgsmål på, hvordan jeg krøller mit hår. Og det jeg gør, det er egentlig, at jeg bare lige deler det op. Og så kan jeg lige vise jer det, men sådan, jeg tager vitterligt, altså det er ikke engang noget specielt. Det der er, jeg krøller ikke hele mit hår. Jeg krøller sådan nogle totter. Så krøller jeg det forrest. Jeg krøller egentlig mest sådan det yderste lag hår her. Så det bare lige bliver nogle totter, ikke hele håret. Og så til sidst, så rærer jeg bare lige mit hår igennem, fordi at så blander mit sådan naturlige, lidt bølgede hår sig med de der krøller. Og så giver det bare sådan en virkelig flot, sådan naturlig effekt. Så det vil jeg egentlig bare lige gøre i sådan der hele mit hår. Eller i nogle totter af mit hår. Det er jo ikke hele mit hår, jeg krøller. Og så vil jeg egentlig bare lige vende tilbage med resultatet, eller når jeg skal ræge mit hår. Nah. Så er vi der sgu. Jeg har fået krøllet mine yderste totter, som vi kan se her. Det vil sige ikke mit inderste hår, men nu får jeg se, hvad jeg gør. Fordi at så rærer jeg det egentlig bare. Og jeg ved ikke, om I kan se, det bliver sådan lidt blandet nu. Så. Så det, som jeg altid bruger, fordi at ens hår bliver bare så flot af det. Især når du er blond. Batiste Dry Shampoo. Jeg elsker den. Det her, det er altså også, hvis du gerne vil have volumen, og hvis du gerne vil have dit hår lige holder lidt. Og ikke bliver sådan helt flat og fedtet. Nej, det bliver simpelthen noget af det fedeste, det her. Fedeste dag i hele mit liv. Jeg kommer altid til at huske den her dag. Solen, den skinner sgu også. Det er så rart, der er kommet blå himmel. Det kunne det ikke blive bedre. Nu skal jeg have smykker på. De ligger, der er i hvert fald nogle af mine smykker, der ligger her. Hvor er resten? Nå, nu kan I se mit fulde outfit. Det ser sådan her ud. Jeg har den her maxi-kjole på. I sådan noget mega lækkert satinstof. Og kjolen, den er fra Zara. Men man kan desværre ikke få den længere, fordi jeg kender en, der havde den på. Og så spurgte jeg hende, hvor den var fra. Og hun sagde, at den var fra Zara. Og så gik jeg ind og prøvede at lede, og sådan, den var der bare ikke. Så var jeg så heldig at finde en, der solgte den på eBay. Så der var jeg sgu heldig. Så jeg fandt den her kjole. Den er mega flot. Sådan noget polka-prikker, der er på. Og så her omme bagved, så binder den sådan i ryggen-agtig, eller op ved nakken. Og så skal jeg bare have nogle hvide sneakers på, og så er det jo snart, at jeg får den her på os. Ej, jeg kan slet ikke vente, seriøst. Ej, det kommer til at se så flot ud. Man må jo ikke tage sin hue på inden, så man skal vente, til man kommer ud og får den på. Jeg har faktisk købt noget mega smart, og det er det her engangskamera. Man kan få dem i alle mulige forskellige fotohandlere, og de koster 100 kroner. Og så er der 27 billeder på, og så kan du egentlig bare sådan, altså gå rundt og tage billeder, og så får dine billeder sådan nogle mega, sådan en mega fed sådan vintage, gammeldags effekt. Især hvis du tager blitz på. Så det er mega smart, og så får du dem så fremkaldt ned i dine forhandler, og det koster vist også lidt penge. Og så får du så billederne sendt på mail, så du kan heller ikke se billederne før, at din filmrulle er blevet brugt op. Men den her, den skal jeg have med, og skal jeg tage en masse billeder i dag. Og jeg har faktisk købt 3 af dem, så jeg skal bruge den i hele min studentertiden. Så får jeg nogle mega fede, flotte engangskamera-billeder. Men det er bare et tip, hvis I for eksempel skal ud, eller bare sådan, hvis I skal på ferie, eller bare sådan generelt i jeres sommerferie. Så de her er i hvert fald mega hyggelige at gå rundt og tage billeder med. Så det er bare lige en anbefaling. Og målet var en eksportandel på 15% af den samlede omsætning. Naturmælk har altid været en dansk virksomhed og har primært generelt været på et nationalt B2B-marked, men gør også brug af begrænset eksport. Det der har fået natur... Okay, 25%. Omsætningen faldt med 25%.
Nu er klokken blevet 13, og om en time, der er jeg i gang med min eksamen. Men jeg har egentlig bare lige pakket mine ting. Pakket sådan en taske her med min computer og sådan lidt. Og så skal jeg have min hue med og min planche. Så jeg tænker egentlig bare, at jeg vil tage ned og tage metroen til min skole. Og så er det snart. Jeg sidder på min skole nu, og der var ikke nogen mennesker overhovedet. Jeg tror, Emilie, min veninde, er op lige nu. Og det er lige derinde, eksamen. Og jeg skal seriøst op om 10 minutter. Og min mor, hun står dernede. Jeg har lige afleveret min hue til hende. Og så kommer der også en masse andre. Og min mor har tre hemmelige gæster med. Så dem glæder jeg mig da til at se, hvem er. Min hue på, og jeg er officielt færdig med gymnasiet, så nu står vi bare lige og får lidt champagne og sådan noget lækkert noget. Min veninde Laura kommer ud lige om lidt, og det er så godt. Jeg glæder mig så meget til at se hende. Brother! Jeg er med i din vlog nu. Ja. Fuck hvor stilet. Synes du ikke bare, jeg er flot? Skål. Nu er min familie lige taget hjem, fordi at jeg skal holde gilde hjemme hos min mor her. Klokken 17 kommer gæsterne, og klokken den er 16:15. Wissam, han er lige hen og få taget coronatest, og Ludvig, han har lige taget nogle instabilleder af mig. Så ja, vi står bare og hygger herude. Det er så vildt at tænke på, at jeg er færdig. Jeg føler, at den er lidt høj i hatten, men altså, sådan er det jo. Okay, så klokken den er blevet 18, og jeg har lige været herhjemme i sådan 40 minutter, tror jeg. Og jeg fik så ikke fint ud af det. Der kommer lige nogle flotte billeder og videoer af jordbær og min flotte kage, der var identisk med min hue her. Ja, men nu er der ikke så meget tilbage, og jeg sværger de her jordbær, de smager så godt. Og kagen er næsten spist, men jeg har valgt selv smag, og jeg har valgt chokoladekage med hindbærmus, og den smagte så godt. Vi har lige en side på hatten her, og lidt af min krans ovenpå. Og så er der bare lidt jordbær, blåt tema. Og mine veninder er ikke kommet endnu, jeg tror de er lidt forsinket. Men de burde komme her om lidt, og ja, min familie de er her egentlig også, de er derinde. Sille und Angel er kommet, og de skriver lige i min hue. Sådan flæske. Angel! Hvad? Hvad? Angel! Så der er en flæske. Så mine forældre de har lavet mojito og gin mango. Og se, jeg har fået en masse flotte blomster. Og der er sådan en lille hat på den her, mega nuttet. Og så har jeg fået gaver en masse. Jeg glæder mig til at åbne dem. Dag 1'er. Skål. Og Emma og Julia er kommet. Emma, Julia D. Det er nu, Alfred. Oh my god. Vloggen har savnet dig. Vil du godt lave status? Status er, at Louise, hun er blevet student. Og hun har åbnet gaver. Og Danmark spiller om 40 minutter. 40 minutter, en halv time. Ja. Og så går vi videre, og så har Louise haft den bedste dag. She's life. Her life. Yeah. She's life. Ikke. Maja Andersen. Maja Andersen. Maja Andersen. Der var sådan en beat på skolen. Alle de bare sang det. Maja Andersen. Ja. Skabe. Ja, selvfølgelig. Det her, det er Oscar. Det er Alfreds bedste ven. Ja. Jo. Og Emma. Julie. Hej. Så er der sgu fodbold, og vi har lige fået alle samlet herinde. Nå, hvem holder du med? Rusland. Er du mærkelig? Det er sjovt. Vi har scoret 2 mål. Nej. Hvorfor er det?
mand, så er vi fandme videre. Hvad står den? 2-0 til Danmark. Det gør det. Hvem er julemand? Julemand! Danmark vandt, og vi blev alle sammen venner, det er fordi jeg blev student. Ej, man ser virkelig anderledes ud. Så er jeg kommet ind ad døren, og prøv lige at se, hvor mange fine, flotte blomster, jeg har fået. Alle de her blå roser, de er altså virkelig flotte. Jeg må lige få dem i vand og sådan noget. Er den her i vand? Fordi skatten jo. Det er den ikke. Det må jeg lige gøre. Nå, guys. Men jeg vil egentlig bare afslutte den her video. Shit, jeg er færdig. Jeg forstår det slet ikke. Jeg skal bare ikke gå i skole længere. Altså, ikke nok med, at jeg har bestået 3 hårde år på gymnasiet. Så har jeg også bare afsluttet 13 års skolegang. 13 år, hvor jeg hver dag har skulle stå op klokken og være i skole klokken 8. Og lære ting og have fag og afleveringer og deadlines og lektier og alt sådan noget. Og det skal jeg slet ikke tænke på længere. Det er så sygt. Altså, det er bare sådan en lettelse. Og jeg, altså, det er som om, det er bare ikke gået op for mig endnu, at jeg ikke lige har en dansk aflevering til på søndag, og at jeg ikke lige skal bruge Porter's Five Forces til at lave en brancheanalyse i afsætning, og at jeg ikke lige skal tænke på, hvad er det nu, vi skal lave i VØ, og det er bare så vildt, at jeg sådan er færdig. Jeg skal... Altså, det her, det er seriøst noget af det vildeste, jeg har oplevet. Nogle af de vildeste ting, det er også, når jeg har vundet guldtuben. Du bliver bare til massen. Jeg synes, det er så flot. Det er sgu bare fedt, det der. Årets mest lovende er Louise Madsen! Forårets budskab, Louise Madsen. Og The Voice. Louise Madsen. Louise har på blot et år etableret sig som succesfuld YouTuber. Hendes naturlige og positive tilgang til hverdagsemner som makeup, stil og veninder gør det sjovt at følge hendes kanal. Hun har 55.000 abonnenter og mere end 3 millioner samlede visninger. Afstemningen sluttede i går, og du vandt. Ja, pisse. Du har vundet den. Hvad? Årets gennembrud. Hvad? Lise Madsen. Ej. Du er lige nu på storskærm foran hele Tivoli. Det er så sindssygt. Og nu går jeg bare 3 uger i møde, hvor jeg bare skal have min hue på. Ej, vildeste nogensinde, seriøst. Det er også bare, altså, det har virkelig været hårdt nogle perioder, hvor man bare har været sådan, alle nu, man bare skal droppe ud, men jeg har fandme aldrig gjort det, og det er det også bare helt specifikke personer og en specifik person, der har gjort, så jeg aldrig gjorde. Jeg skulle ikke kunne gøre det uden dig, og du ved godt, hvem du er. Ej, det der er flot, den skal jeg lige stille. Nå, men jeg skal faktisk bare i seng klokken, tror jeg lige har ramt midnat. Det var mega vildt. Danmark scorede bare 4 mål i dag og vandt over Rusland. Godt Danmark, det var vigtigt. Så jeg skal bare i seng nu, fordi der er en virkelig, virkelig lang dag forud i morgen. I morgen bliver mine veninder og studenter, alle hele flokken du. Og jeg skal til galapremiere og til fest. Fedeste. Men i hvert fald, jeg vil bare sige tusind tak, fordi I så med på den her vlog. Den har været ekstremt efterspurgt, så vil jeg bare lige sige like og kommentere og abonnere. Jeg er lige ved at runde 100.000 abonnenter, så det er mega fedt. Og hvis I så hele vejen hertil, så gå ned i kommentaren og skriv blå studenterhue og lav et blåt hjerte. Det er også okay, hvis du ikke har emojis, så behøver du ikke. Men så ved jeg, at du har set hele vejen hertil, og så vil jeg selvfølgelig hard reacte din kommentar. Så tusind tak, fordi I så med, og så ses vi selvfølgelig i alle mine nye fremtidsvideoer. Og jeg kommer virkelig til at vlogge mig i den her tid, fordi de er efterspurgt, og fordi det vil jeg også gerne. Jeg elsker det, og nu går jeg fuld tid. Det vildeste. Vi ses alle sammen. Elsker jer.